de her tider, det ved ikke, hvordan I har det, det har jeg det, når man ser, at regeringen kommer med en målsætning på 70%, og man er ansat i en stor teknologivirksomhed, så sætter man sig tilbage og så siger, okay, hvis det er målet, hvad kan man så pege på af løsninger? Det er svært at finde noget og blive rigtig positiv over. Så derfor vil jeg bruge de første minutter af mit indlæg på at gøre jer rigtig positiv, at vi kan løse det her, og vi har en mulighed for at løse det. Så min påstand er, at fremtiden den er lysere, end du tror. Altså, vi kan skabe en verden, hvor vi er 10 milliarder mennesker, flere bliver vi nemlig ikke, og så er der mad og drikke og varme osv. til alle. Og alle kan komme til uddannelse, og det bliver et rigtig godt sted at være. Faktisk lever vi i den bedste tid nogensinde på den her jord. Det glemmer vi bare indimellem. Vi får adgang til utrolig hurtig computerkraft og utrolig meget af det. Og hvis vi bruger det rigtigt, så kan det hjælpe os med at designe og bruge den her verden, hvor vi bliver også på energisiden, bliver for meget fluktuerende energikilde, også meget fluktuerende forbrug. Det kan vi bruge. De her faktorer, som kommer ind, som sammen med computerkraften gør, at vi har en dobbelteffekt, eller en trippeleffekt, eller en firegangende effekt på de her ting. Hvis nu al energi bliver renewable, så kan vi jo bruge alt det, vi skal bruge. Så er der ikke noget dårligt ved at bruge energi. Det er en vigtig tanke og også en pointe, faktisk. Sådan så det ud. Nu tog jeg den her med fra Klimarådet i 2019. I kan se, det er så Danmark, ikke hele verden, det er kun Danmark. Og I kan se, at energisektoren har flyttet sig i forhold til udgangspunktet i 1990. Men der er masser af ting, blandt andet på transportsiden, kan I se, som Hans også var inde på, så går den forkerte vej. Vi kommer ikke hurtigt nok til mål. Så for det, vi er i gang med, og ikke kun os, men hvis vi vil den her CO2-omstilling, så er vi jo i gang med at elektrificere samfundet. Og hvad er det så, vi skal elektrificere? Jamen, det er stort set det hele. Opvarmning af bygninger, der har vi i Siemens tænkt over det for næsten 30 år siden, der lavede vi varmepumper, store elektriske varmepumper i Sverige, i en tid før de gik på atomkraft. Det bliver i øjeblikket i Danmark overvejet flere fjernvarmeværker at skifte til fjernvarmepumper. 100% renewable fjernvarme. Det er tanken, det er målet, det er set før. Det her, det er ikke rocket science. Det er en teknologi, der allerede er her i dag. Hvad sker der i øjeblikket i Skandinavien? Her kan I se et samarbejde, vi har med Scania, hvor der er en 40 km lang strækning, hvor lastbiler i princippet kører som elektriske tog under en pantograf. Øverst til højre se i en prototype af det anlæg, vi i øjeblikket er ved at stille op i København for Movia, hvor vi lader busstander, eller lader busserne på nogle standere. I første omgang bliver det i Tingbjerg, og så bliver det udbygget til hele København. North Sea Hub, det synes jeg er noget af det smukkeste, der er lavet i nyere tid. Det er Energinet og Tenet og National Grid i England, som er gået sammen om det her, den her drøm om at udnytte al den vind, der er i Nordsøen i det såkaldte North Sea Hub. Ideen er så at konvertere energien ud på øen, enten gå videre til at tage den ind som brint, eller ved sønderdele vand derude, eller også konvertere den allerede derude til ammoniak, altså udnytte, at 80% af luften er kvælstof. En anden ting, der kører, som alle taler om, det er Power to X. Altså, hvordan konverterer vi elektrisk energi til en gasform? Og det er så drømmen. Det er den drøm, vi har, at vi med overskudsenergien her også kan hjælpe transportsektoren. En anden ting, der er vigtigt, og jeg tror, Hans var inde på det også, det er 40% af det energiforbrug, vi har i Danmark, det sker i bygninger. Derfor er bygninger jo, og det her er noget, vi alle sammen kan hjælpe til med. Så det her er min pointe. Hvis jeg skulle vise vejene til de 70%, så vil jeg sige, vi skal elektrificere fjernvarmesektoren. Det tror man er godt i gang med. Vi skal elektrificere transportsektoren, der hvor vi kan komme afsted med det. Vi skal bygge videre med sol- og vindkraft, det er vi nødt til. Den eneste vej ud af det her, det er mere renewable energy for Danmark, hvis vi vil nå den her. Og vi skal energirenovere vores bygninger. Det ser jeg som de første, og det er alle sammen håndtag, vi kan starte i morgen. Det er ikke noget, vi skal vente på. Der er ikke nogen, der ikke ved, hvilke teknologier, der skal sættes ind her. Det er bare med at komme i gang. Tak for opmærksomheden.